Bøb. Ved du, hvad aften det er i aften, babe? I aften er den aften, vi to, we gonna make love. Og ved du, far, jeg ved, at det er den perfekte aften for making love, babe. Det er fordi, det er onsdag. Nej. Ved du, det er den første onsdag i måneden, baby. The perfect aften for making love, babe. Der er ikke noget særligt i fjernsynet. Okay. Der er Speedway 22:35, det betyder, at vi har en whole halv time for making love, babe. Du siger, du er lidt træt. Jeg ved, hvad du prøver på at sige. Se, hvad du prøver at sige. Let's go to bed and make love all night. Du siger, du måske har en lille smule feber. Jeg ved, hvad du prøver at sige. Se, hvad du prøver at sige. You're so hot. Let's go to bed and make love all night, all night. Jeg tror godt, vi kan skyde den til 22:45, baby. Fordi de første to heat i Speedway, det er aldrig noget værd alligevel.